det er det første projekt, vi har lavet, det er sådan en linjefølger. Så formålet er egentlig, at den skal følge en linje. Lad os forestille os, at vi er på en fabrik, og hvordan vil vi så have muligheden for at få en robot til at køre bare et bestemt sted hen. Det er utroligt spændende, at vi får lov til at flytte med de forskellige ting. Og vi egentlig har det her teknikfag på UTX, så gør, at vi lidt selv er herover, hvad vi har lyst til at lave.